Detlef Seago 515 RE byder på en stor nyhed her til 2018-sæsonen. Og det er det her nye slide-out-annex-system, hvor der kan blive en ekstra soveplads. Det måler 70 x 185 cm, og det kan bære op til 80 kg. Resten af campingvognen er egentlig forholdsvis normal, hvis man kan sige det på den måde. Der er en sædegruppe lige herinde for døren, hvor bordet også kan slås ned til en ekstra soveplads. Der er skabsplads, varmeovn, køkken med alt det, køkken skal have, og køleskab, badeværelse, og herhenne er der så dobbeltseng til forældrene. Men skulle der så lige være behov for plads til en ekstra, så er der altså en ekstra soveplads herinde. Når det ikke bliver brugt, så bliver taget her slået ned som bagenden på campingvognen. Så en rigtig smart ny ting her fra Detlef.